Rasmus Seberg-dans. Din bukser, så. Tænker jeg engang troede man blev lykkelig. Hvis bare der var penge nok. Livet er så Kort og lykken er flygtig. Det handler om monotristops. Når vi taler, var det mest om mig. Jeg glemte helt at spørge ind til dig. så du fik nok at Sendte mig videre på min egen vej. Hvorfor går vi rundt og tror, så vigtigt at lave en million? Du kan få masser af succes. Hvad det hører vi Så du deler det med nogen. En du kan stole på, en der skal ro på. I dag er her, som du er, om du falder røv eller millionær. Her er i solskin og modvind, elsker dig for den du er. Sæt på en bænk og så på mennesker. Skynder sig. Det er vi ikke kommer ind i det. Hvad? Vil blive sådan. Fra hinanden. Sig mig, hvorfor går vi rundt og tror, så vigtigt at lade af million. Du kan få masser af succes, men hvad det er, hvis ikke du deler det med nogen. En du kan stole på, en der skal rulle på. En der vil have det som du er, om fattig røv eller millionær. Han er i solskin og modvind, elsker dig for hvem du er. Wow. Yeah. Jo, na, na, na. Hey, babe. Kom og tag mig tilbage. Hey. Fald i røven fra forstaden. Ej, det føles som. Godt, det skal vi se den her fantastiske video med mig. Den er Så.